Hver gang de her badminton-landsholdsspillere de vinder en kamp mod mig, så skifter jeg lige deres catcher ud. Jeg har taget 4 forskellige catchere med. Hver gang de vinder kampen, så afslører jeg den nye catcher, de skal spille med. Hvis de slår mig med den sidste catcher, som er en elektrisk fluesmækker, så får de lov til at smashe efter min røv. Yes, var det vigtigt. Spørgsmålet er altså bare, om de overhovedet er klar til VM, og om det enten er kvinderne eller mændene, som kommer længst mod mig. Level 1 er deres egen catcher, level 2 er tennis-catcheren, level 3 er jumbo-catcheren, level 4 er en strandtennis-catcher, og level 5 det er en elektrisk fluesmækker. Jeg kommer både til at dyste mod landsholdsherrerne og landsholdsdamerne i en 2 mod 1 challenge. Det hold, der først får 5 point, vinder kampen. Og ja, jeg tænker lidt, jeg er jo ikke badmintonspiller, så jeg får lov til at beholde min badminton-catcher hele tiden. Hvad siger I? Føler jeg klar til den her udfordring? Ja, det synes jeg. Det synes jeg også. Okay, hvad med jer, gutter? Vi er topklar. I dag møder jeg damerne Simona Pilgaard og Christine Busch. Og hos herrerne, der er det Mads Vestergaard og Daniel Lundgaard. Hvor langt tror I kommer til VM? Jeg tror, vi når en kvartfinale. Ja, fedt. Hvad med jer, gutter? Vi går benhårdt efter en medalje. Bronze? Vi vil gerne have mere. Ja. Hvad er det så for en? Vi kunne godt tænke os at komme i finalen. Jeg tester landsholdet, fordi Thomas og Ubercup starter i dag. Det er verdensmesterskabet for herre- og damelandshold i badminton. De næste 10 dage, der bliver Horsens forvandlet til en vaskeægte badmintonby. Det er en turnering, der afholdes hvert andet år. Der er 16 hold, som kæmper mod hinanden fra hele verden. Det er en turnering, hvor holdene de er afhængige af hinanden. Holdet, der vinder, er dem, der klarer sig bedst i 5 kampe, hvor der skal spilles 3 gange singler og 2 gange dobbelt. Vi skal til den første udfordring, og her der skal I jo bare spille med jeres helt normale catcher, så held og lykke. Hvad er jeres tanker omkring det første spil, I skal igennem? Jamen det er, at vi kommer til at smadre dig. Okay, så er du en rent 5-0 eller noget? Ja, det tror jeg. Okay. Fuck, det var hårdt det der. Okay. Er du klar? Ja. Okay, jeg klipper ud, tror jeg. Jamen, tillykke 5-0. Jeg tror, vi skal have byttet catcher til gengæld. Danmark vandt herre-VM for første gang i 2016, altså for 10 år siden. Og de har ikke vundet det siden. I den her turnering, der er det simpelthen Kina og Indonesien, der er dominerende her. Okay. Sådan der. Nej, den er flot. Den er stilet. Den er retro. Det er en meget, meget, meget gammel tennisketcher, det der. Det kan godt blive en udfordring. Ja? Altså, helt sikkert nok stadig en sejr. Fedt. Sådan der. Ej, jeg synes, det er lidt pinligt, det her. Yes. Kom så, Simona. Ja, tak! Hvad har vi der? Hvad bruger man det til? Ja. Det er sådan noget strand, lidt stranddag. Eller måske poolen sydpå i Mallorca eller sådan noget. Så hvis jeg taber til damerne her med sådan en jumbo-catcher, så tror jeg får smashe min røv senere i dag. Badminton det bliver også kaldt for verdens hurtigste catchersport, fordi fjerbolden kan nå ekstreme hastigheder. For verdensrekorden i en smash er ikke 100 km/t. Heller ikke 200, heller ikke 300. Det hårdeste smash, der er målt, det er på 565 km/t og er i Guinness verdensrekordbøger. Og den blev lavet i 2023. Og herhjemme, der har flere danskere også ramt mere end 400 km/t. Og Daniel Lundgaard, som jeg spiller mod i dag, han har faktisk smashet mere end 460 km/t. Så hvis jeg skal være ærlig, så håber jeg ikke, de rammer mig i måsen senere. Skyd direkte ned. Kom nu lidt. Det bliver med at blive sindssygt tæt, det her. Han er rasende.
var lige ved at have dem. Jeg var lige ved at have landsholdet i badminton. Altså, jeg ved godt, det var jumbo-catcher, men kæft, det var tæt på, mand. Den her tror jeg bliver svær. Det tror jeg altså. Ja. Prøv lige at løfte. Ja. Værsgo at spise. God gamle stangtennis-catcher. Det tror jeg faktisk er bedre til os. Det ligner, du ved, lidt en fluesmækker med stød i. Kan du følge mig? Ja. Fjerbolden, som også bliver kaldt for shuttlechocken, vejer omkring 5 gram. Den er lavet af 16 gåsefjer, eller nogle er syntetiske fjer, hvis den ikke er helt ægte. Der er også badmintonspillere, der har smadret en vandmelon med sådan en fjerbold, fordi den jo netop kan nå så høje hastigheder. Tror I kan vinde? Den taber ikke, den her. Nej, jeg tror på det. Det er for vildt, det her. Nej. Har du flere? Vi er 3 sidste bold. Jeg kan simpelthen ikke tabe til et stangtennisbat. Jeg er inde og hjælpe. Nej! Hvor er det pinligt, mand! Jeg er rasende. Jeg gjorde det. I Danmark, der er vi ret gode til badminton. Vi har både haft badmintonlegender som Morten Frost og Poul Erik Højer Larsen. Peter Gade har vundet et hav af europamesterskaber, og Camilla Martin har vundet VM-guld. Tine Bavn har vundet 3 gange All England og 2 europamesterskaber. Og så har vi jo også Victor Axelsen, der lige har stoppet sin karriere, som har 2 OL-guldmedaljer. Og Anders Antonsen har vundet europamesterskabet 2 gange, og er lige nu nummer 3 på verdensranglisten. I er nu nået til finalen. Sådan. Ja, jeg er godt nok spændt på at se, hvordan vi får løst. Er det så medstød i? Det finder I ud af. Skal vi spille med? Hvis I vinder den her, så er der altså 2 direkte smash efter min bagdel. Hvis de vinder 5 point her, så er det jo skud efter mås. Og som jeg fortalte jer, så kan en fjerbold altså godt nå en hastighed på mere end 400 km/t. Det er jo mere end en Formel 1-bil. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan lave flere sportsprogrammer, hvis jeg taber til fluesmækker. Elektrisk fluesmækker. Den skal jeg vinde, den her. Sådan der. Ja. Daniel. Men min, den er jo gået i stykker. Det er noget, hvor jeg må tage over. Ja. Der sker simpelthen det, at Daniels elektriske fluesmækker er gået i stykker. Det kan gå hen og blive et win for mig, det her. Ja, tak. Ja, tak. Sådan. Fuck! Vigtigt. Nej, fuck, det er sjovt. Nej. Det er helt noget. Jeg ved ikke, om jeg kan lave flere sportsprogrammer, hvis jeg taber til fluesmækker. Altså, hvor hurtigt tænker I at skyde der med måsen der? En 200-300 i timen. Det ligger den omkring. Min sidste var mål til 464. Og er det fuld skrue, du kører, eller? Nej, fuck. Ja, du kører bare. Sådan der. Hey, hvor er det vigtigt. Sådan der. Nu er det Simones tur, der skal prøve at flække mig en fjerbold i måsen her. Er I klar? For satan. Hvad hedder det? Jamen, det er fuldt fortjent, det der. Jeg er ikke... Jeg er sindssygt godt sådan i hasen der, mand. Det er godt ramt. Du skal lige ind på stregen. Så er vi stregen, ja. Det er reglerne. Hvad starter? Ja. Yes! Hvor er det vigtigt. Fuck! Ej, det gør nærmest bare ondt allerede inden at blive skudt på. Så dig, Daniel, eller hvad? Ja. 464 kilometer i timen. Ham så, Daniel. Nej. Ja, tak. Det her, det var simpelthen klubben med Jonas og Alexander. Du har vundet din helt egen klubben-t-shirt. Stort tillykke, den sender afsted. Hvis du vinder næste klubben-t-shirt, så skal du bare lige skrive, hvor mange gange du har spillet badminton, og det gør du nede i kommentarfeltet. Tusind tak, fordi I så med. For helvede. Ja, sorry. Den var god, og du sindssygt, den sidder nærmest på ballen.